Hej. Hej. Vi er nu nået til flyet. Flyet nu, ja. Ja. Til Hancock. Hancock. Hvor er vi på vej hen, Morten? Kom, sig det nu. Hongkong. Og vi kan se film. Og vi kan faktisk også spille PlayStation. Skrive en lille besked. Snakke. Og vi tænker, der er ikke noget stik til høretelefonerne, så vi tænker, at vi skal sidde med den her. Så vi skal gætte på film. Hvad for en film tror jeg, vi skal se? Pretty Woman. Ej, men jeg gætter på noget, en af de der nye, sådan sjov amerikanske eller andet. Sådan en komedie. Jeg gætter på komedie. Komedie? Jamen, det er jo meget nemt. Og så bare gætte på. Jeg tror, de viser, hvad hedder den? First, nej, den der nye med Sandra Bullock og hvad hedder det der? Hvad hedder den? Romantisk. Ja, præcis. Romantisk komedie. Men hvor de skal ende med at gifte sig, fordi... Morten kan ikke lide det. Kan jeg ikke huske noget. Vi fortsætter, når vi har set, hvad det er, vi skal have at spise til aftensmad.